Masse styr. Spis den. Spis den. Jeg filmer, du spiser den. Du får nogle kokkepude. Så spiser en masse skrald, så får du... Skal I kaste ting på min cykel? Hvor er hans cykel? Den ligger lige der i rampen før. I er godt klar over det der, det med kan der toilettet derude? Så det er Morten. Ved du hvad, man kalder det der hvor I går ud og ligger ude, det kalder man toilettet. Hvad? Det der, hvor alle de tisser. Ja, den der er der i hvert fald ikke nogen, der tisser på. Det er det, man kalder toilettet. 12 minutter. Det er igen, du gør med 8. Jeg skal selv pære.